Jørgen E. gik nu det sidste stykke ind i lokalet, hvis længderetning var parallel med vejen udenfor. Her var montren med stødtanden, og bagved den det store vindue, som han havde kigget ind af for et øjeblik siden. Solen stod skråt ind på de yderste af tingene, men antikviteterne stod så tæt, at det meste af lokalet forblev ganske dunkelt. Lænet lidt frem hen over nogle røde tæpperuller på gulvet, og med sammenknebne øjne, læste han det lille papskilt inde i montren. Ornamenteret krudthorn med jagtmotiv, Württemberg våbenskjold og sølvbeslag, elfenben og sølv, 32 cm, ca. 1890, 64.000 kroner, CITES-certifikat, medfølger. Samtidig noterede han sig, at montren kun var fastgjort med ganske spinkle beslag til sit træfundament, der igen var boltet fast i gulvet. Ud af øjenkrogen konstaterede han, at der var ca. 12 meter op til døren. Ingen forhindringer på vejen. Og dog, der var et ret smalt stykke mellem 3 kister i en stabel på den ene side, og et højt vitrineskab med krystalglas på den anden, omtrent midtvejs. På det stykke måtte man bevæge sig sidelæns, hvis man ikke skulle vælte noget. I hvert fald, hvis man var så bred, som Jørgen E. var. Og der ville hans vej forholdsvis let kunne spærres, og selv en spinkel person kunne gøre det. Nu siger de endelig til, hvis der er noget, jeg kan hjælpe dem med, sagde ekspedienten pludselig, ret højt, og rømmede sig. Ja, mumlede Jørgen E. Det var lige nu. Det skulle gøres. Ellers ville det ikke blive til noget i dag. Det vidste han. Og måske ville det så aldrig blive til noget. Med gummiskoene solidt plantet i tæppet, og fødderne lidt fra hinanden, lagde han derfor beslutsomt armene rundt om glasmontren, spændte dem fast om glasset og løftede med al sin kraft. Effekten overraskede ham. I stedet for blot langsomt at give efter, som han havde ventet det, så knækkede låsetøjet ganske umiddelbart, og Jørgen E. stod et sekund, måbende over sin egen styrke, med glasmontren i armene. Ekspedienten, som stod ved det smalle stykke, ville gerne skynde sig hen for at gøre et eller andet, for at stoppe den store mands vanvittige forhævne. Men han tøvede, og havde næppe heller nogen idé om, hvad han rent fysisk skulle gøre. Hvad der yderligere må have lammet ham, var, at Jørgen E. nu med al sin kraft slyngede montren mod udstillingen i vinduet. Den tunge glaskasse svævede et splitsekund gennem luften, inden den hamrede ind i den enorme rude mod gaden, hvor den fremkaldte et vældig spindelvæv af hvide revner. Den ramte også hyldetårnet på væggen, som kollapsede og udløste et vandfald af krystalglas, der splintredes mod gulvet, glimtende i solen. Piedestalen med grammofonen i midten væltede og trak via velurunderlaget en mængde fyldte bestikkasser med sig i faldet. Montrens ene hjørne flækkede lærredet i det store junglemaleri, inden den til sidst lå stille i en stridende bunke af antikviteter. Jørgen E. registrerede det hele, som om det foregik i slow motion, ganske lydløst. Det var smukt, synes han. Lyset, den svævende montre og det hvide kæmpespindelvæv i ruden, byrerne af glas og de blinkende sølvknive i solen. Men snart lå alles ting ubevægelige i bunken, og glasskårene var glimtende sne, der var faldet hen over landskabet af væltede antikviteter. Frem af stilheden voksede nu i Jørgen E.'s ører den monotone lyd af en alarmklokke. Gradvist steg den i volumen, indtil den blev en udholdelig kime. Uden at tøve, rev Jørgen E. stødtanden til sig og tog retning mod døren gennem urskoven af mahogni, krystal og mørke malerier. Den spinkle ekspedient stod stadig lammet på det smalle sted ved kisterne, men Jørgen E. gumrede blikket direkte imod ham, og den anden fandt det, heldigvis for ham selv, tør man næsten sige, mest opportunt at træde til side for den gale mand. Jørgen E. nåede ned til døren, flåede den op med et brag og fortsatte ud af butikken og ud i lyset og det åbne. I stedet for at løbe ind i en af sidegaderne, valgte Jørgen E. af uransagelige årsager det meget åbne og langt mere udsatte stræk af Bredgade direkte mod Kongens Nytorv. Hans kraftige ben arbejdede under ham med uvandt lethed, og han snodede sig, trods sin klodsede bygning, at dræt igennem strømmen af gående og deres cykler og barnevogne. Samtidig knugede han med den
ene arm krudthornet fast i favnen, halvvejs skjult under kopperjakken, som om det var en dyreunge, han skulle beskytte.